Hej, velkommen til Kajs kanal på den her dejlige sommerdag. Jeg vil fortælle jer alle tyskere, at jeg er begyndt nu at tage rundt på skoler. Jeg har for eksempel været inde på den klassiske legatskole inde i København. Jeg har været på Gildbroskolen i Ishøj. Og jeg har været inde på Egelundskolen i Albertslund. Og der fortæller jeg jo noget om mit meget specielle dansk-tyske liv, og den barnevogn, jeg blev lagt i, mens bomberne regnede ned, og min mor gik med mig og sådan noget. For det er en meget speciel historie, jeg har. Det, jeg gør så, når jeg har gjort det sammen med børnene, og snakker med dem selvfølgelig, så siger jeg til tysklæreren, efter sommerferien, så vil vi gerne vende tilbage. Så kommer Bettina med, så Bettina og jeg, så går vi ud til jer, og så laver vi et tysk forløb, og så kan vi filme det, hvis I sørger for at få tilladelse fra forældrene, for det skal man jo have. Så hvis I har lyst, det skal bare være sådan noget, børnene kan. Altså, nogle gange har vi lavet en lille gruppe af dem, der gerne ville, så jeg sidder og snakker med dem og sagt, vi hejstu, vi altbistu, og så videre. Sådan stille og fredeligt, men jeg synes, det var sjovt at komme på kanalen. Det, som vi kan filme og optage nogle gange, det sker selvfølgelig i samarbejde med jer. Så kan I sige, jeg kunne godt tænke mig, at I kom, og så gjorde vi det der. Så er det det, vi gør. Selv har jeg været i de store klasser på skolerne og fortalt om Berlin. Min familie kom fra Berlin. Så jeg ved rigtig meget om Berlin under krigen, efter krigen. Og muren rigtig meget også, fortæller jeg. Og det er børnene meget interesserede, eleverne også meget interesserede i. Så der er alle muligheder. Men det er klart, at vi kan... Jeg har jo ikke nævnt skolerne på Fyn. Der er både Rosengårdskolen, Munkebo-skolen og Kystskolen. Vi har ikke glemt jer, men det blev så overvældende det hele. Vi har ikke glemt Jylland, men det er klart, det er specielt, fordi Bettina arbejder endnu. Og selvom jeg måske næste år ikke arbejder mere, så har vi jo tid. Vi vil finde på en eller anden måde ud af noget. For eksempel skal jeg besøge Vebbestrup, og jeg skal besøge Skørping. Og der er også nogen fra både Nordjylland og Sønderjylland. Vi har ikke glemt jer. Vi skal bare organisere noget. Og det er jo lidt, det er lidt sværere end bare lige at smutte en tur til Fyn. Men vi glemmer jer ikke. I det hele taget vender vi tilbage efter sommerferien. Jeg prøver at lave en plan. Jeg håber, at I vil få en rigtig god sommer og en god sommerferie. Og så vender Bettina og jeg tilbage, og så skal vi lave noget sjovt sammen. Ja! Kan du ikke lige fortælle lidt om dit tøj her til sidst, Kaj? Jo, min kone er begyndt at sy efter 35 års pause. Og jeg har så bedt om at få nogle t-shirts og skør, som jeg jo er. Så gik jeg med hende ud i den der store self-made tøj, der har de nok 500 ruller af forskellige tøj, og så sagde jeg til mig selv, jeg skal have nogle nye t-shirts, og det skal være noget barnligt sjov og fis og ballade. Og det må man sige, det er jo ikke helt normalt, når man er 78 og løber rundt i sådan noget tøj. Og hvad så med sko og sokker? Ja, sko og sokker, det er det samme. Det passer også altid jo. Det er jo rigtig fint. Ja, det er i hvert fald fint. Ja. Så godt ud. Så jeg bliver ved med at lave sådan noget pjat og fis med det tøj og mine 30 par vansko, som jeg har. Og dit Apple Watch, må se. Og mit Apple Watch har også den rigtige farve. Det var det, jeg kom til at sige i fjernsynet. Jeg var bare sindssyg. Men nu har jeg det hele, og nu er det blevet mit image på en eller anden måde. Men nu bliver det små t-shirt. Kan I have det rigtig godt her fra Bettinas dejlige have. Bettina og jeg ønsker jer alt muligt godt. Vi ses efter sommerferien og snakkes ved. Tschüss!